Jeg kom hjem fra ferie her i onsdags, og kom fra mellem 22 og 26 grader på Tenerife, og hjem til hvad der så pludselig var det 7 eller 8 grader, da vi landede, efter at have hørt alle vores venner og familie klage over is og sne og så videre. Så vi var meget heldige at få mulighed for at være i solen på det tidspunkt, hvor det var allerkoldest herhjemme. Og det var en vigtig rejse på flere forskellige planer, både fordi at min mand har fået hofteoperation, og det var virkelig vigtigt for ham at kunne begynde at gå lidt, uden at være bange for at falde. Så det gav turen. Og så var det bare dejligt at kunne være væk sammen og have lidt tid til hinanden og gå ture og bare være. Og det føles rigtig godt. Og når jeg taler om bare at være, så gjorde jeg mig jo en del refleksioner undervejs på ferien. Så noget af det, jeg gerne vil tale om i dag, handler om, hvordan at det kan blive tydeligt for os, når vi kigger i retning af de 3 principper, at det eneste, der nogensinde forhindrer os i at vide, hvem vi er, det er denne her aktivitet, som tanker og følelser og oplevelser skaber inde i os. Det blev meget tydeligt for mig, mens jeg reflekterede, at når jeg bliver fanget ind af, hvad der foregår i mit sind, og jeg mener ikke kun tanker, jeg mener lige så meget, at det er ens følelser, som river en med. Den her oplevelse af at blive revet med af noget, så tager det en væk fra det nu, som er her lige nu. Og det blev bare enormt tydeligt, fordi der var mere stilhed i mit liv, mens at jeg var på ferie. Så det havde jeg lyst til at snakke lidt dybere om i dag. Hvad er det, der gør, at det ser så virkeligt ud? Lad mig komme med et par eksempler. For eksempel så, man er på ferie, man hygger sig, man går på stranden, og lige pludselig så kommer der en tanke. Har du husket, at du skal have bestilt sådan og sådan og sådan? Og det føles helt uskyldigt, men lige med det samme, så min opmærksomhed går fra at være opmærksom på solen og min søde mand og den skønne strand, til pludselig at blive opmærksom på tanken. Så det føles som om, man bliver revet ind i en retning. Og den kan så vare kortere eller længere tid, afhængig af hvor hurtigt man opdager, at man er på vej væk fra sig selv. Hvad hvis ikke, at vi blev revet med? Hvad hvis at der var en registrering af, her kommer der en tanke, og at man i den tanke bliver opmærksom på, hvad det gør indeni. Følelsen af, nu er der noget, der trækker i mig, der er noget, der holder i mig, der er noget, der ligesom, det kan næsten føles som om, man bliver trukket ind et sted. Men kun når vi tillader os det. Det er det, som er så svært at se, specielt når vi har travlt. Også for mig. Jeg har lige været inde i en utrolig travl periode, og jeg måtte simpelthen, efter vi havde været på ferie en uge, så måtte jeg simpelthen undskylde over for min mand og sige, jeg har virkelig været langt væk de sidste 4 måneder, ikke? Og sagde han, jo. Det her med, at jeg havde haft så travlt, at det var gået så stærkt, at jeg mindre og mindre lagde mærke til, når jeg blev revet væk. Og revet væk, det lyder som om, jeg ikke selv har andel i det. Der, hvor vi uskyldigt bliver revet væk, det er, når det går for stærkt. Det er så tydeligt for mig nu, at når jeg sætter tempoet ned, så bliver jeg meget hurtigere opmærksom på det, som ligesom trækker i mig, det som lokker mig. Kom ind i mit spind. Nu sker der det her i verden. Trump han har lige gjort sådan og sådan, eller nu sker der det og det derhjemme, eller Mette Frederiksen udskriver valg. Hvad det nu er. Eller har du nu husket at ringe til den og den? Langsommeligheden, når tempoet er lavere, så bliver det nemt at mærke, når noget trækker. Fordi det sekund, jeg går et skridt i den retning, så mærker jeg en form for spænding. Det er ikke en stor spænding, det er ikke en ubehagelig spænding nødvendigvis. Det kan det godt være, men ikke lige de her eksempler, jeg talte om her. Men der går fra at være en afslappet, rolig, behagelig indre tilstand, til kom herind. Den der lille sådan. Og det handler meget om grounding. Hvor hurtigt man registrerer det.
Fordi det sker for os alle sammen. Det skete også for Sydney Banks. Det sker for os alle sammen, at vi bliver revet ind kortere eller længere tid af en tanke, følelse og oplevelse. Det er én bevægelse. Det er ikke sådan, at der er én tanke, og så kommer der én følelse, og så kommer der én oplevelse. Der er kun dette nu, så det sker selvfølgelig samtidig. Men vi kan være opmærksom på forskellige dele af det. Nogle gange bliver jeg opmærksom på følelsen hurtigt, nogle gange bliver jeg opmærksom på en tanke, som opstår. Så det er sådan lidt forskelligt, hvor jeg lige er henne i mit sind. Men noget af det, som virkelig slog mig på den her tur, det var det her med at få sat tempoet ned nok til, at det bliver super tydeligt, når noget hiver i mig. Og det, min mand han sagde det også flere gange. Hvor er du henne lige nu? Jeg var vist lige henne i mit bestyrelsesarbejde, eller jeg var vist lige henne i et eller andet. Og så tilbage. Så nu er han jo sød til at kunne sige det på en rigtig sød måde, sådan så der aldrig bliver kritik, men bare lige, hvor blev du lige af et øjeblik? Og nogle gange så er det selvfølgelig mig selv, der lægger mærke til det. Men lige så blidt at vågne op til, hvad har jeg gang i lige nu? Princippet bevidsthed er jo altid bevidst. Hvordan ville I ellers vide, at I tænkte? Hvordan ville I vide, hvad I følte? Hvordan ville I vide, at jeres krop mærkede noget? Det er fordi bevidsthed altid er vågen, altid er bevidst. Men hvor I lægger jeres opmærksomhed henne, altså måden man bruger princippet bevidsthed, det er jo meget forskelligt fra person til person. Jeg kender mange, som hele tiden er optaget af dramaer uden for sig selv. Og det lyder utrolig hårdt, når de fortæller om, at så er det det ene, og så er det det andet, og så er det det tredje. Hvor når jeg selv kommer til at gøre det, så lægger jeg bare mærke til, at spændingen, den er ikke lige så meget, som den var før i tiden. Det er sjældent, at der er noget, som virkelig sådan, er rigtig voldsomt i mig. Det sker stadigvæk, men det er ikke lige så voldsomt mere. Men bare den der spænding, som der kommer, når jeg holder fast i en tanke, eller holder fast i en følelse eller en oplevelse. Det øjeblik. Spændingen bliver så tydelig i kontrasten til roligheden, stilheden, afslappetheden. Og den kontrast gør, at jeg får mere lyst til at blive i roen. Selvfølgelig opstår der ting, jeg skal tage mig af, men de kommer ikke som en spænding. De kommer som sådan en, nu skal du lige sætte dig ned og svare på den mail. Der hvor vi var på Tenerife, der bliver det ret varmt der mellem 12 og 2 om dagen, så der sad jeg typisk inde. Og så lå jeg bare mig guide af, hvad der lige oplevede, som om, at det var vigtigt at tage sig af, om det var at svare på en mail, eller hvad det nu var, at jeg lige skulle gøre. Nogle gange så er en ferie godt til at komme med den kontrast, fordi at for rigtig mange af os, så er det et tidspunkt, hvor vi slapper mere af, slipper arbejdet, slipper forpligtelser, bare er med det, der nu er. Samtidig så lå jeg også mærke til, hvor vi var henne, alle dem, som ikke så ud, som om at de havde sluppet så meget. Man kunne nærmest se på dem, de gik enormt hurtigt frem, og deres hoved var sådan helt fremme, og de bevægede sig på en måde, som gjorde, at man tænkte, du er vist på ferie lige nu, men du ligner det ikke. Men jeg kan selvfølgelig ikke regne ud, hvad der foregår inde i folks hoveder. Og så er der andre, hvor man kan se, at de fuldstændig, eller jeg forestiller mig, at de fuldstændig slapper af med bare at være til stede og nyde langsommeligheden, nyde skønheden, nyde familien, eller hvad man nu laver. Så det her med at mere og mere værdsætte et langsommere tempo. Det er faktisk noget af det, jeg har lært allermest af i forhold til at arbejde i bestyrelsen i Three Principles Global Community, altså den globale organisation inden for de 3 principper. Noget af det, jeg har lært virkelig meget af, det er, at hvis det var, at vi kommer op i tempo, så vil der altid være en af de ældre, en af dem, som er pionererne, som har lært direkte fra Sydney Banks. Det var typisk en af dem, som sagde, lad os lige sætte tempoet lidt ned her. Det går vist lidt for stærkt. Det har været utrolig hjælpsomt. Og hver eneste gang, vi har sat tempoet ned,
så kommer der noget nyt. Noget, som vi ikke havde set før. En ny tanke, en ny idé, en ny vej frem. Og så er det jo også det, at jeg ligesom så mange andre en gang imellem bliver revet med af tempo, når der er mange ting. Og særligt når man skal på ferie og skal være væk i nogle uger, så var der i hvert fald for mig rigtig mange ting, jeg godt ville have gjort på forhånd, sådan så at jeg kunne tage afsted og ikke skulle arbejde. Men det gjorde jo så, at jeg var meget opslugt de sidste par uger inden ferien. Jeg ved ikke, om nogle af jer er ligesom mig, men så sådan lige dagen før jeg skulle hjem, så begyndte tankerne at komme tilbage. Så når du kommer hjem, så skal du også lige huske, og har du nu ringet til, og så begynder sådan listerne igen. Og jeg lagde bare mærke til det, og jeg grinede af det. Det var så sjovt, at selvom jeg havde en dags ferie, en fuld dags ferie, før jeg skulle begynde at pakke og flyve hjem og så videre, så begyndte mit sind lige så stille og sådan at gøre klar til, at nu skulle jeg hjem og tilbage på arbejde. Men en af de ting, som jeg tager med mig fra ferien, fra refleksionerne, det er at blive mere opmærksom på, hvornår jeg kommer ind i et alt for højt tempo. Så højt et tempo, at jeg simpelthen ikke lægger mærke til, hvor meget af mine tanker kommer til at fylde. Lægger mærke til den indre spændingstilstand, som jeg kan komme ind i en gang imellem. Husk at sætte tempoet ned. Og husk at lade pauserne være der, hvor at jeg fornyer min energi. Hvor jeg giver mit sind lov til at få nye idéer. Og der, hvor jeg er allermest nærværende med mig selv, med min søde familie, med mine klienter, med mine studerende. Der er noget i at være fuldstændig nærværende, helt til stede her og nu, som gør, at livet opleves smukkere. Er der udfordringer? Ja, selvfølgelig er der det. Alt muligt, jeg skal tage mig af. Men det gøres nemmere fra en tilstand af ro indeni. Det gøres mere kreativt. Det gøres sjovere, når der er mere ro på. I kender alle sammen billedet af at være inde i hamsterhjulet, og jo hurtigere hamsterhjulet det kører, jo mere pisker de der små ben afsted. Og det er os. Vi rører ind i hamsterhjulet, og nogle gange går det så hurtigt, at vi slet ikke kan holde op med at løbe. Fordi nu bevæger det sig jo også hurtigt, og vi opdager ikke rigtigt, at jamen, det er faktisk mig selv, der løber rigtig stærkt. Så det der med lige at kunne tage et skridt ud og stille sig ved siden af hamsterhjulet, og trække vejret dybt, og lige se på, hov, du har vist haft lidt for travlt, lidt for længe. Og så har jeg sagt undskyld til de mennesker, som har været udsat for, at jeg har haft lidt for travlt, lidt for længe. Så det var noget af det, jeg havde lyst til at snakke om i dag. Værdien af at kunne tage på ferie nu, mens jeg er i job. Mens jeg har en hverdag, der skal hænge sammen. Men ikke tage på ferie til et andet land, men at finde stedet indeni, som allerede nu er roligt. Og virkelig lægge mærke til farten. Det er noget, jeg også tit siger til klienter. Læg mærke til den fart, du har på. Når jeg har klienter, som taler med mig, de taler helt utroligt hurtigt. De snakker. Det der med at gøre mig opmærksom på det. Prøv at lægge mærke til, hvor hurtigt du taler lige nu. For hvis man taler hurtigt, så er det 100% sikkert, at tankerne også farer afsted rigtig hurtigt. Så at sætte tempoet ned er virkelig værdifuldt. Og her er det allervildeste. Jo lavere tempo, jo mere ro, jo mere kreativ, jo mere produktiv, jo mere kvalitet i nærværet, jo større glæde i hverdagen. Der er simpelthen ikke nogen dårlige effekter af at sætte tempoet ned. Så det her med at gøre det i hverdagen og ikke behøve at tage på ferie. Ikke at det ikke er helt vidunderligt også at tage på ferie, men at lægge mærke til det i hverdagen og vågne op til det lige nu og her. Det er noget af det, som jeg havde lyst til at sige til jer i dag. Prøv at lægge mærke til dit eget tempo.
prøv at se, om du kan sætte det ned, sådan så at du kan mærke, hvornår du begynder at sætte det op igen. Sådan så du kan mærke, hvornår det er tid til lige at tage en pause, trække vejret dybt. Og virkelig bare kom til stede her og nu.